Hej og velkommen tilbage til en ny vlog. Jeg fandt ud af at lave lavkager, det var populært. Så tænkte jeg, at det skal vi lave noget andet, og hvad vi skal lave? Hvad vi skal lave? Slim. Slim, ja. Det er rigtigt, ja. Jeg har Nicoline og Sofia med, det er to af mine lånebørn. Allerførst inden jeg starter, jeg skal lige sørge for, at min lavkagevideo, den var stærkt inspireret af Nicolines veninde Nora. Så stor shoutout til Nora, og tak for hjælpen med at finde idéen til at lave lavkagen til Benny Warns første. Vi skal lave slim i dag. Og jeg ved ikke, hvordan man gør det, men vi har købt, hvad har vi købt? Vi har købt lim, tre lim, og så har vi kontaktlinser, og vi har købt barberskum, og så har vi også købt noget lis. Noget farve? Okay, hvad skal man, det er jo det, man skal bruge. Ja, og så skal også have en bøtte. Vi har så været en tursøsteren Græne, for den ligger søsteren lige ved siden af, og så får vi ikke så svine så meget, så vi har proppet plastik ud, og vi har købt de her bøtter her, så vi kan lave slim her i, og nogle af... Der var to dejskraber og en ski, ikke? Er det din, Christa? Det var min, ja. Det er mig, der har voksenskeen. Så får jeg børneskeerne. Yes. Jeg har igen i søsteren Grete købt tre forskellige farver. Det er akrylfarve, og jeg har ingen anelse om, det virker med slim. Men hvad for en farve vil gerne have? Jeg vil gerne den der. Så får du sådan en rigtig grøn slim. Så får jeg en grøn slim, ja. Så får du en bændeslim. Bændeslim, ja. Det første, vi skal gøre, hvad er det? Den problem. Åh nej, vi skal have den der. Problemen er okay. Fint nok. Jeg havde noget skær, fordi der kommer alt. Vi har altså ikke du på gulvet. Okay. Og så er det bare ud med limen? Ja, bare alt limen. Det er så lækkert, hva? Det er primalslim. Hvad skal jeg så gøre? Så skal du putte barberskum i min. Barberskum? Nej, først farven jo. Her. Først farven, ja, okay. Nu er vi kommet lige ned i bønnen. Hvad er vi skal nu? Farve. Okay, fint nok. Vi har ikke en så meget farve, der skal, så vi vil bare prøve at YOLO den. Det er der nok. Okay, det er bare forsigtigt med farve til starten med. Ja. Sådan. Jeg tager lidt farve i starten. Hvor meget tror du på lige? Jeg propper bare lidt. Okay, det man skal vide, det er, når man propper farven i her, man skal sørge for, at den farve, man gerne vil have, skal være en lille smule mørkere, fordi når man kommer barberskum med, så bliver det for tyndet. Wow, det ser flot ud. Sejt. Din er meget lysrød, så hvis det skal være den samme farve, så skal der mere i. Så jeg vil gerne have, at min skal være en lille smule mørkere, så jeg skal have mere i. Og hvis du skal lige være lysere, når du kommer på barberskum i. Ja, jeg vil ikke have spist den helt. Og jeg har ikke rystet. Skal vi ryste barberskum? Ja. Okay. Hvornår, kontaktlinsen, det er sgu til sidst, ikke? Jo, det er nok. Så det er kun lige farve, flødeskum. Barberskum. Flødeskum, og så kontaktlinsen til sidst. Christa, kan du ryste? Okay. Så flødeskum i. Hvor meget skal det i? Christa, du har rystet den ordentligt. Jeg tror også, det er, fordi den er ikke god til at være på hovedet, nemlig. Det var godt nok meget. Det var overhovedet ikke meget. Okay. Okay, det var ret meget. Nå der, så prøver jeg også. Så prøver du også. Jeg tror så prutter jeg også, så var det sådan okay. Åh, det dufter. Og så skal I bare dreje, jeg tror, jeg skal mere i. Åh, det dufter. Altså, min den virker meget flydende. Man skal være mere fluffy, altså. Den er... Jamen det er jo fordi, at du ikke har puttet kontakten til at spille nu. Okay, men altså, der skal mere flødeskum, ikke? Flødeskum. Ja, masser af flødeskum. Ja. Nu, hvad for en konsistens har den nu? Den har sådan ret meget sådan slim. Okay, sådan fluffy. Hvem er din nye? Jeg tror også, jeg mener. Jeg tror min, der skal have en lille smule mere. Det tager vi bagefter. Så nu kommer du kontakten ind til væsken i. Vi starter bare med et par sådan her små. Og squish? Det var ikke meget. Nej, men man skal bare starte med lidt, så man ikke overdriver jo. Okay, sådan, nu begynder det at samle sig. Prøv at se her. Okay, det kan jeg godt se, ja. Så begynder det at blive lidt hårdt. Okay, fint nok. Jeg prøver lige lidt mere flødeskum med min, og så kommer kontaktlinsvisken min også. Åh, jeg har meget barberskum her, mand. Så tror jeg, at min er ved at være der. Nu tager vi noget kontaktlinsvisken. Og du har... Det har været hårdt. Det kan godt se, at jeg er meget slimet nu. Hvem ligner din? Næsten. Og så prøver vi bare at komme lidt i. Åh, min der var lige ved at knække, tror jeg. Sådan der. Mit det er ekstremt klistret. Det er så fast. Men jeg tror Sofie er ved at være der. Jeg tror, jeg skal komme lidt mere i og røre lidt mere rundt. Vi fortsætter. Du er bare, jeg tror, vi har trænet professionelt her. Mit er, jeg tror ikke, det er klart, det er stadigvæk helt flydende, ikke? Nicoline? Nej, det er hårdt. Okay, men min er begyndt lige en klump også nemlig. Jeg tror snart, min ved at være der. Min var ekstremt klistret, og nu er min nærmest en lille bolle. Ja. Jeg tror, det ved at være der. Man skal så ikke have pænt tøj på, når man laver slim. Hey, Sofia. Nej. jeg har lige på en problematik, fordi jeg skal til at bruge mine fingre snart, men så kan jeg ikke filme. Det er jo skidt. Jeg kan godt filme det, hvis jeg får det. Du skal ikke røre min kabel med det der andet, og de der fingre der.
når du skal strække den ud. Okay, er det klar på bodylotion? Ja, så kan det godt være, at den bliver lidt bedre. Okay, du skal ikke bruge din hår, når du slikker håret, fingrene. Vil du godt have noget? Hvis man har for meget slim på hænderne, så kan man bare tage noget kontaktlinsvæske. Bare du bruger en god sæbe bagefter. Ja. Og så andre, kan man ligesom knuppe det af. Og nu kommer min assistent med noget body lotion. Hvad er vi skal gøre med body lotion? Du skal bare putte den i. Bare den ned i? Mm. Bare hælde? Ja. Kan du skal nok lige... Ja. Jeg tror, min jeg kom for meget body lotion i det. Ja, det må jeg lige prøve. Måske... Åh! Shit. Du må ikke lige... Vi er eksperten her. Og Nicoline da. Nej, der er det ud over det hele. Der skal ikke noget lysbrød i. Skal der mere kontaktlinsvæske? Altså, din slim er bare ud over det hele, hva'? Ej, jeg har faktisk meget tilbage. Måske et barberskum, der kan være. Okay. Jeg tror, jeg fik reddet min smule ved at koble mere kontaktlinsvæske i. Sofie eksperten siger, at din er også rigtig fluffy. Ja, jeg tror snart, vi vil få en assistent ind til at filme, så jeg kan få mine fingre til at blive beskidt i alt det der snas der. Ja. Ej, det sidder fast! Ja, det skal jeg. Jeg tror, jeg gør noget forkert, for det sidder bare fast. Bare med kontaktlinsvæske. Jeg synes, jeg har kommet masser i. Kom med så. Og så prøv at ælde det med fingrene. Okay. Vi har lidt forskellige resultater. Det er sådan, det er ekstremt slim, den der. Det er sådan ud over det hele. Hvor vi har den der meget fluffy lyserøde. Vi har tilføjet bodylotion også. Og min, den er blevet sådan lidt... Når den er nede i skålen, så er den fin. Ja, du... Sådan går den nogle gange. Ja, min, den er ikke helt... Den er ikke tilfreds. Er ikke tilfreds, når vi sidder fast på fingrene. Jamen, det er lige så snart op på bordet. Jamen, så er det også for min, men prøv at se, hvad er jeg til for? Jeg har jo set 100 slim videoer. Ja, det har jeg ikke. Nej, det har du nok ikke. Du har en grøn snot. Ja, min er stadig meget klistret. Hvad med din, Nivlin? Er din klistret? Ej, til mig. Sofis, hvordan går det den? Kan det være der? Det er ret god. Det er fordi, når jeg skal på resten. Nej, jeg tror, at det ved jeg, hvad mit første forsøg at slime. Det er det slimet og klistret. Nicoline, hvordan er dit første forsøg gået? Det er ikke første forsøg. Du er ved at lave handsker, eller hvad? Nej. Er Sofie glad for sit resultat? Ja. Sofie har også gjort det mange gange. Ja. Og Thea, hvad synes du om vores lille forsøg her? Okay, ja. Mit det sidder fast sådan her. Jeg ved ikke lige. Hallo, du skal bare blive mere kontaktlinsvæske. Okay, ja. Her, skub. Ja, jeg står med film nu her, og hvis vi får vores slim til at være bedre, så du har, kommer lige et billede af en ny video, så jeg vil sige tak for i dag. Det var hyggeligt så med. Og igen, shoutout til Nicolines veninde Nora for at hjælpe mig med at give gode råd til min lavkage, som jeg lavede til Benny. Og det bliver spændende at se, om du kan få din handske med igennem 12'en i flyveren. Du skal hjem i dag. Så tak fordi I var med i dag. Det var hyggeligt. Hej. Vi ses. Hej. Nu må jeg se slimen. Det kan jeg så ikke finde med. Prøv at se her. Det går lidt bedre nu, synes jeg. Wow, nu udstrækker det din. Hvad du prøver med den? Bare lotion. Mere? Mm.